Hej og velkommen til min kanal video. Mig og min far, vi er taget til Dronningelund skov. Sig hej, far. Hej, Elias. Det er de cykler, vi cykler. Det er min fars cykel, det er den der. En fin cykel. Og så min seje Obea-cykel. Let's go. Så begynder det at køre nedad. Wow! Woo! Wow! Man kan i hvert fald høre, at min far skriger helt vildt. Woo! Og selvfølgelig går det opad igen. Fuck, det der hopper elendigt. Jeg hopper det virkelig dårligt. En af de ting, jeg rigtig godt kan lide ved Dronningelundsbroet, det er, at der er transportstykker. Sådan, fordi så hører man ikke at køre på sporet, og det er vildt hårdt. Transportstykket, det handler bare om, at man kan køre en lille smule opad, men det er ikke 100% opad. Heller ikke helt lige. Så man kommer helt op på bakken, helt op på toppen, bare helt automatisk. Det kan godt være, at de er lidt lange og hårde, men jeg synes i hvert fald, det er en af de gode ting ved det. Det er ikke lige så hårdt. Skål! Det er godt at få noget at drikke. Du skal da i hvert fald ikke ødelægge din kæde. Og et hop her. Whee! Og et swing der. Hop her. Whee! Et lille hop her. Og noget hyggesving. Lad os tage en lille bitte rød her. Og køre til højre. Et hop mere. Let's go. Eller et lille like. Eller et lille sub. Det kunne være en fin en. Men nu kommer vi til noget fedt. Whee! Der er et lille exit hop. Den var fed. Der var hop og sving. Og man hopper også bare ind i svingene. Og der er mere nede. Kæft for godt. Hop. Og så ser det ud til, at vi kommer ud til noget grus. Nå, okay, vi kommer tilbage til jorden der.
Det her ser ud til, det er et sort stykke, der starter med at være noget rock garden. Prøv lige vent. Noget rock garden der. Og så går man ned her. Der er lige en sten, der er der. Den er 20 cm. Og så kommer der et hop slash drop. Det er sådan trapagtigt. Ellers kan man bare hoppe ud over. Det kan man også. Men lad os prøve at køre det. Kom så, far. Du kan godt. Oh, fuck. Ui! Hold nu kæft, den var fed. Ja. Sorte er. Prøv at se her. Det sorte, det er et kæmpe gap. 101,5 meter der. Så kommer man herhen. Og så lidt sten der. Ned ligger et sving her. Og så hen til et mere hop. Det kan godt droppes. Det er et halvt knæ. På en 13-årig. Og så et halvt knæ igen. Og helt nede på den er der et hop. Gutter og guinder. Ui! Et sving. Drop. Endnu et drop. Og et hop. Jeg tager en rød til venstre. Og så er der en blå til højre. Okay, den var fed. Jeg havde måske lige lidt for meget fart på til den der. Jeg var ved at vælte den et par gange. Det gør vi den 15. til den 7. september. Hvis der er nogen, der er interesseret i at se det. Men nu bliver det fedt. Sving, hop, sving, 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 sving. Et mere sving. Jeg elsker sving, fik jeg sagt det? Et lille drop. Et lille hop. En meget dårlig sving. Nu er det sagt med mig, der kører forrest, fordi ham der, han er derhen nu. Der kommer et rødt hop nu, og så tror vi, det er flow. Hop. Og så op. Noget småtterier her. Det er meget lille spor lige nu. Er det her, der kommer sort? Lad os lige holde her og se, hvad det er. Jeg bliver! Ja, man er jo nødt til at råbe, når han bare kører. Lige nu skriger han og råber. Så jeg tænker, at han har kørt en halv kilometer foran. Men sådan det ser ud, det er egentlig bare en stup. Men den kører sådan lidt skævt på. For eksempel, når man står heroppe, så skal man der. Man kommer sådan lidt skævt. Og så der. Men lad os prøve også at tage det. Man siger jo, det kan jo kun gå galt. Jeg skal lige fjerne sten. Det kan jo kun gå galt.
Fuck. Den landede jeg ikke så godt. Men hvad jeg tror nu, så kommer der en masse fede ting. Ui! Fedt. Ekstra fedt. Okay. En lille stup, sådan. Okay. Men jo. Der var min far. Hej far. Ui. Okay, sving. Godt sving. Og et virkelig lækkert hop. Et hop til. Ja. Bygget mere. Fucking fedt. Så det her er også helt nyt for mig. Okay. Okay, der kom der faktisk lige nogle sten, når jeg lige snakkede om det lige før. Der var et lille hop. En drop-hop. Men nogle af stederne lige omkring hele det her, i hele Dronningelund, det underlag, det kan godt virke meget nyt, det der er puttet på. Det er det eneste, der er sådan lidt Men ellers er det her spor fucking fedt. Nu skal jeg ikke til at køre galt nu. Hov, nu mister jeg. Okay, en rigtig rock garden. Nice. Ja, så er det satme godt gået af dem, der arbejder herude. Respekt. Okay, hvad fuck sker der her? Der var sand og alt muligt. Hvad fuck? Du skal ikke bremse. Det er det forkerte tidspunkt at bremse på. Hvad? Hvad skete der? Prøv at vise dit kamera. Kom ud, hvis I har lyst. Dronningelund, det er et fedt spor. Jeg vil give det 8 ud af 10 stjerner. Hvor mange stjerner vil du give det ud af 10 stjerner, far? 9. En 9'er? 9'er, når de bliver færdige. Så de mangler lige det sidste. Men fuck, der er mange fede flowstykker ude. Og der er mange hop, og alle kan være med. Så mega fedt spor. Godt lavet herude. Husk at betale til spor. Ja, husk, man kan altid betale over lige her ved siden. Der sporet starter, der er en MobilePay kode og sådan noget, hvor man kan betale dem. Det er et virkelig fedt spor. Prøv det. Elcykler, I vil nok synes, det er lidt for nemt, så bare lad være med at tage ud. Lad være med at bruge el, please. Tak.